Er det folk, der er pisspotten, eller hvad sker der, altså? Undskyld, hvad siger du? Er det her drukker og pisspotten, eller hvad sker der for dem? De der færgemænd, er du sindssyg mand? Nå, ja. Jamen, sådan er det bare, Fabi. Det er normalt. Det er fuldstændig normalt. Men jeg tænkte på, er du klar på at tage en svømmetur? I det der grønne, hold kæft, det er ulækkert, det vand der. Fuck for satan. Er du ikke engang kigge ned, mand? Ja, så gul eller grøn, så kan man ikke se, hvad det er. Bare alger. Rigtig alger. Fucking mange alger. Ja. Ja. Ja, hold kæft, det er grøn. Er du rigtig klog? Skal vi hoppe ud af bilen en tur, og så kigge? I stedet for at sidde her klog. Jeg garanterer for den lugt der, Nord. Det kan jeg vide af. Jeg tager mig lige en lur. Okay, jeg ved ikke, hvor langt sejlsfærdigt er. Der kan ikke være særlig langt. En halv time måske. Ja, det er nok meget godt. Ja, men så godt. Tak. Vi ses. Hej. Hej.